Hej og velkommen. Jeg er Nal fra Nails.dk. I den her video der vil jeg vise jer en lille smule sommerligt. Jeg har decideret faktisk lige afsluttet min akrylvideo med opbygning på tip, som der har været virkelig efterspurgt. Jeg vil jo selvfølgelig ikke bare lade den her lækkerheds akrylvideo eller akrylnegl gå til spilde. Der skal jo en lille smule design på, og det vil jeg gøre, så se med. Nå, jeg havde jo som sagt lige lavet denne her for den lidt tidligere video. Jeg har stadig de samme handsker på, altså. Og så vil jeg gerne have en lille smule sommerligt på, nogle små fine blomster. Og det synes jeg, at jeg lige vil vise jer. Jeg synes faktisk selv, at de er fucking søde. Så, men lynhurtigt. Jeg sætter lige det her frem, fordi at det jeg skal bruge til at starte, det er denne her Lollipop, som jo faktisk er ikke fra denne her kollektion, der lige er kommet, altså nu her. Men det er fra Spring-kollektionen, den sidste, og det er så Lollipoppen her, og den står også hernede, hvis det er. Så, og det var jo denne her kollektion, jeg lavede de der fine karameller med. Husk at ryste den, det har jeg allerede gjort, heldigvis da. Men der lavede jeg jo de der fine karameller, som er der, ikke? Så Lollipop, virkelig nice. Jamen det her, det er virkelig interessant, fordi vi skal bruge vi skal bruge rimelig meget, men skal bruge en swirly her. Og det der jo faktisk er interessant ved denne her, det er, at jeg har jo faldet totalt meget for det der solid krom. Jeg lavede jo også et smykke i en tidligere video, hvis det var, at I har set den, det ved jeg selvfølgelig ikke, men ellers så er den her. Men det er den her solide krom, jeg har tænkt mig at bruge til noget, der bliver fuldstændig amazing, tror jeg og håber på. Men se nu med. Nå, jeg går lige ind, og så rykker jeg lige det her herned. Sådan, fordi at det vi skal, det er, vi skal lave nogle små sommerblomster. Jeg tænker, at den kommer til at ligge lige her. Og man kan jo lave dem i den størrelse, man egentlig sådan lidt synes passer ind. Jeg tror egentlig, jeg laver dem sådan, hvad der lige sådan, når det er, jeg lige ligger den første, så får jeg den første til at, eller de andre til at passe med den første. Og hvis en af de andre så alligevel bliver en lille smule større, så får jeg de andre til at passe til den. Altså, så det er ikke sådan, at jeg har besluttet mig på forhånd. Herregud, der er jo heller ingen blomster, der er ens. Altså. Så det klarer vi nok. Husk at flashhærde, hvis det nu er, at du lige sådan tænker, ej, det ville være rigtig ærgerligt, hvis det lige gik galt, ikke? Så jeg flashhærder lige. Så blev den lige flashhærdet. Og så er det ellers bare igen her. Og så synes jeg lige, altså man kan jo lave den samme størrelse, man kan også lade være. Det er jo sådan lidt op til en selv. Jeg vil egentlig gerne have, den passer lidt til den anden. Men igen, bliver den større end den anden, så laver jeg den større. Så længe det bare passer med den blomst, den er overfor. Og så gør det jo ikke noget, der kommer en, der er en lille smule større, vel? Så husk lige at flash her. Sådan. Og så igen, så tror jeg faktisk bare lige, at jeg laver en mere lige her. Jeg synes egentlig ikke, der er behov for flere blomster. Jeg tror, den bliver rigtig fin, den her alligevel. Jeg vil gerne lige have den lidt længere derovre. Sådan der. Så den blev lidt stor, synes jeg. Lige den der. Ja, den blev lidt stor. Og så også lige, der er måske lidt for meget. Vi skal jo kun lige have en lille skud der. Og så rundet af. Jeg synes ikke, den er så fin rundet. Sådan. Kan I se?
Allerede rigtig fin. Ind og hærde. Så er vi nået hertil. Så flytter jeg lige hurtigt den her, fordi at nu skal vi bruge flat mat. Jeg elsker flat mat. Alle, der kender mig, ved, at jeg bruger flat mat næsten til alle mine design. Og det er simpelthen fordi, at den der matte, den gør bare et eller andet lækkert ved de her design. Og så kommer der heller ikke det der grimme lys i. Bevares. Men så kommer der heller ikke den der lysstreg i på samme måde. Selvfølgelig kommer den også ved at det er mat, men den tager ikke på samme måde opmærksomheden. Så elsker flat mat. Den er en sikker vinder. Den står også hernede. Yes. Flat mat. Sådan der. Jeg vil lige tage den op her en gang. Ups. Tag den frikant. Lige hurtigt køre af her. Sådan der kan man jo bruge 5-point polish metoden fra CND. Lige at køre rundt og så ned igen. Der. Og så ellers bare tryk det ned. Og fra siden. Så du får det perfekte, jævne lag, som man gerne vil have, ikke? Lige køre over. Det må ikke være for tyndt, det må heller ikke være for tykt. Sådan. Kører vi lige over der. Bum. Giv den lige et par sekunder, imens den lige får lov til lige at ligge sig. Sådan. Og så ind i lampen i 1 minut. Måske man lige kan ind i lampen i 1 minut. Sådan. Giv den lige 30 sekunder uden af lampen, før du begynder at tørre, så det lige får lov til lige at fuldstændig være færdigt. Det er bare et lille godt tommelfingertip, hvis det er sådan, man siger det. Er det ikke det? 30 sekunder uden af lampen, lad den lige hærde. Ikke fordi den hærder ud af lampen, men den får lige lov til lige at, hvis man kan sige det sådan børnesprog. Ja. Nå, og så ellers bare wipe, let the magic begin. Wow. Så skal I bare se her. Altså den går hen. Den skulle meget gerne gå hen og blive mat i hvert fald. Skal vi se. Yeah! Wow. Det er allerede fint. Jeg er vild med det allerede. Nå, så går vi ind. Tager den her igen. Og min primary block. Sådan. Og ned på det med dutten her. En god chat. Skal være en forholdsvis tyk kant. Den skal ikke bare være sådan en lille feminin en, som vi er vant til. Den må faktisk gerne være lidt tyk, så man faktisk kan se den. Intet. Den skal heller ikke være sådan, ligesom det her, vel? Altså, men man skal helst kunne se kanten, ikke? Så. Og så det der med lige at flashhærde, det må man gerne, men vær lige forsigtig med, hvor meget du gør det, og hvornår du gør det, fordi vi skal faktisk bruge den ikke fuldhærdet. Rul din pensel. Sådan der. Og vi starter bare. Lad nu være med at gå op i, hvor præcis det egentlig er. Altså det er simpelthen dumt at gå op i. Det vigtigste er egentlig bare, ja, det kan jeg sagtens sige, det ved jeg godt. Men bare lad være alligevel. Altså jeg ved godt, at jeg har det også virkelig svært med det selv. Men kender I ikke også de der design spider gel laver, dem der, hvor man bare kører det oveni flere gange. Jeg synes simpelthen, det bliver så fint, og det ser så altså sådan virkelig ikke tænkt over ud. Jeg kan bare slet ikke finde ud af det selv. Altså det kan jeg nok godt, hvis jeg vitterligt gav mig tid til at gøre det, ikke? Så vil jeg nok, men jeg går bare kold. Og jeg elsker faktisk design, hvor det ligner, at man slet ikke har tænkt over, hvordan man gør det. Jeg har bare virkelig svært ved det selv. Så er det bare lige den her lille lækre sag, der er her til sidst. Og sådan der. Der. Og den lille bitte, der skal vi nok ikke have det så meget på.
her. Sådan der. Så skal vi lige have nogle blade. Og det er jo rigtig godt, hvis man kan undgå at flashærte, som sagt. Vi skal faktisk bruge det. Når jeg laver et blad, jeg kan lave mange forskellige blade, men det her blad er mit all-time fave, hvor der jeg sådan lige kører den op, sådan der. Og så hvis der man gerne vil have sådan en fuldstændig helt blad, så kan man også lige køre den op en gang til, så det bliver sådan rigtig fint. Jeg kan godt lide der, hvor det bare er 2. Nu skal I se, ligesom denne her, jeg laver herover. Og der skal lige en dug på. I kan også se, man skal lige have en lille kugle på spidsen for at kunne. Der og der. Det er simpelthen, hvad jeg elsker den slags. Og så laver vi altså også lige en lille en, der bare kører sådan der. Vi kunne selvfølgelig. Jeg synes ikke, der skal mere på end det her bare. Sådan der. Og så skal vi jo selvfølgelig lige have nogle små dots. Det må man ikke glemme. Dots fuldender fuldstændig ens design jo. Nogle gange i hvert fald, alt efter hvilket design det er. Og så lav dem i forskellige størrelser. Jeg synes simpelthen, det er det fineste, når det er, de kommer sådan i store og små dots. Så der kan man jo bruge størrelse 1 dotting tool fra Light Elegance. Det er simpelthen en så fin størrelse. Man kan også bare vælge at bruge sin pensel, ligesom jeg gør. Men sørg for, at kuglen ikke får lov at trække sig. Fordi så bliver det ikke en særlig pæn. Så, det bliver så fint allerede. Jeg er godt nok vild med det. Jeg synes, vi mangler en lille smule lige her. Måske også lidt heroppe. Så kan vi måske også lige få en lille smule her. Ja, men se lige en gang. Og så skal vi selvfølgelig også lige have en lille smule ind i midten. Og det er lidt svært på de her andre her. Den er lige ved at løbe sin vej. Så, ind i lampen. Giv den 15 sekunder. Vitterligt ikke mere end det. Og så kan man jo tælle. Det vælger man jo selv, om man vil sidde og tælle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og grunden til, at jeg kun tæller til 10, det er simpelthen fordi, jeg nåede jo at snakke. Og der var den allerede i lampen. Yep, sådan der. Og nu bliver det altså spændende. Nu bliver det altså klasse. Nu, ja, I har hørt det. Jeg tager lige en serviet for at minimere, fordi at de bliver faktisk, dem her de bliver faktisk solgt, hvor det er ligesom make-up, hvor det ligger sådan helt, jeg ved ikke om I kan se det, men jeg har altså kommet til at ødelægge min en lille smule. Sådan, lægger vi den der. Jeg mener altså ødelagt en lille smule, men prøv at se, jeg har faktisk denne her, der ikke, jeg har været lidt heldig, den er ikke gået i stykker. Nå. Men så skal jeg jo altså lige have mit solid guldpowder på. Og jeg har virkelig glædet mig til det her. Og har jeg bare glædet mig. Jeg bruger sådan en make-up pensel, også fra normalt koster en skid. Jeg ved faktisk ærligt talt ikke hvor meget, men det er altså ikke meget. Og så kører jeg det ellers bare. Så håber jeg ikke, der er noget, der går galt. Prøv lige, Jamen altså, det er jo lige til at falde i svime over det her. Og man kan jo gøre det, at man tager, man kan jo gøre det, at man tager topcoat over det hele. Altså shiny topcoat. Man kan også vælge, at man kun gør det der, hvor man har lagt det. Det er jo altså op til en selv, ikke? Sådan. Så lukker jeg lige på den her igen. Og så kan man jo bruge lige præcis den farve, man gerne vil. Jeg har valgt at bruge guld, men man kan jo også, der er mange ting, man kan også bruge. Altså,
den lille her, den passer nok rigtig godt til blomsten. Og den her, jeg har faktisk lavet nogle ret fede design, synes jeg selv, med sådan noget chrome her. Nå, nu så har jeg lige glattet det lidt ud med mine fingre her, ikke? Og grunden til, det ikke er sådan mirror-chrome-agtigt, det er jo simpelthen fordi, at jeg ikke har brugt en non-sticky topcoat. Hvis jeg gerne vil sådan have mirror chrome, så skal jeg bruge en non-sticky topcoat. Og det har jeg ikke gjort her. Jeg har jo brugt paint gel. Givet paint gel 15 sekunder. Og nu skal den så ind i lampen for at fuldhærde, og det gør jeg nu. Ind i lampen, 1 minut. Så har den fået lov til at fuldhærde. Og den er jo allerede kodylflot nu. Det synes jeg i hvert fald, men altså... Så er det Super Shine. Juhu! Super Shine. Jeg har lige fået pillet plastikket af. Man kan også bruge non-sticky, det er klart. Ej, jeg har sikkert sige mineri, jeg lige lavet der. Man kan også bruge non-sticky, det er klart. Jeg vælger lige at bruge Super Shine. Tør lige min pensel af i en tør wipe. Sådan. Så. Og så er det ellers bare og så skynd jer at smide den ind i lampen, hvis der er behov for det, i stedet for at I bare lader det sejle. Det har jeg desværre lidt en tendens til. Så, men nu prøver jeg virkelig. Også fordi den er altså en lille smule flydende. Det er jo rigtig godt ved nogle topcoat, ikke? Og så bare direkte ind, når nu man har lagt. Og det var også derfor, det var faktisk også derfor, at jeg sagde sådan, at man skulle lave et tyk sort streg. Altså, hvad det er. Ja, det synes jeg jo egentlig også, jeg gjorde. Ja. Sådan, det er jo bare lige hurtigt og lige at flashe af det. Rigtig godt rundt om den sorte streg. Ind med den. Og videre til den her. Ui. Ej, det bliver så godt. Jeg er vild med det. Lige at flashe af det, så den ene sted løber. Og vi fortsætter. Og ind igen. Bare en lille bitte gule på. Sådan der. Så går vi lige ind. Lige lægger den midt på her. Og så vil lige en rigtig... Det bliver spændende at se med bladene, hva'? Men det gør ikke noget, at der nogle steder stadig kommer til at være den der lidt sorte. Det gør faktisk ikke noget. Det synes jeg ikke. På smykket, der havde det gjort rigtig, rigtig meget. Der ville jeg ikke så gerne have det jo. Men det er en tidligere video. Men jeg synes absolut ikke, det gør noget her. At der godt kan komme noget sort frem. Så er det meget sådan. Ja. Yeah. Dut. Jeg prøver lige at se, om vi kan nå ind til. Og lige den sidste. Jeg ved, om jeg kommer til at fortryde det her. Det gør jeg sikkert. Ja, og flash out. Og så er det ellers bare de små dots, vi lige skal have lavet. Jeg prøver lige at koncentrere mig rigtig meget med meget. Nej, vi starter lige med bladene. Fordi dotsene, de bliver urimelige. Altså, de bliver simpelthen urimelige. Jeg laver lige bladet her. Kør meget forsigtigt, meget lidt. Sådan. Ind med den. Flasher det. Og der var meget på her. Prøv så godt vi kan. Ind med den. Det er bare en meget lille perle, man lige skal have på penslen, for at den ikke krakelerer den modsatte vej. Det gider vi ikke.
Det må meget gerne være. Det gør ikke noget, der er en lille smule sort, men der skal sørme heller ikke være for meget, sådan, så det nærmest sådan tager hele showet, eller altså showet på neglen, det er klart. Ja, så er det dotsene. Nej, vi krydser alt, hvad vi overhovedet kan for mig. Ja. Ind med den. Det gik meget godt. Første gang gik meget godt. Og igen her. Kan være, at man skal vitterligt vælge sig for at gøre. Måske man skal bestemme sig for vitterligt at gøre nogle af dotsene sorte, simpelthen for at det måske ser meget mere ensartet ud. Jeg ved det ikke. Nej, det skal vi ikke. Vi må bare koncentrere os rigtig meget her. En meget lille penseldut her. Når man laver sådan et lille design, ja, så er der nogle ting, der ikke måske lige helt... Man kunne også bare have valgt at gøre hele neglen super shine. Det kunne man også, så var man sluppet for det her. Men det skal da være besværligt. Det skal da også være besværligt, ikke? Kan være, at jeg ender med at gøre hele neglen i super shine. Det kan da godt være. Det ved jeg ikke endnu. Nu må vi se, hvad det bliver. Og der er måske lige lidt meget på her. Ja, det skal heller ikke være så meget, det fucker fuldstændig op her. Så mangler vi egentlig bare. Den tror jeg faktisk, jeg havde taget. Svært. Så lige det sidste her. Så tror jeg, vi har været alle steder. Super. Så skal den bare have fuldtid 1 minut. Okay, nu bliver det sgu spændende, ikke? Fordi at nu det cleanser, vi skal bruge. Husk lige den der lille tommelfingerregel der med de der 30 sekunder. Lad den lige arbejde færdig. Altså lige suge ild til sig. Så der vi får det bedste resultat. Ja, sådan. Jeg tør næsten ikke, men nu gør jeg det alligevel. Ja, man kan da se, der er røget en del af, hva'? Altså af krummen på kluden her, ikke? Men jeg synes stadigvæk, den er så fin. Den er jo så se lige. For den er fin. Ej, hvor er det bare en fin negl. Den er total. Den er jo så meget sommer. Altså, tjek den lige. Ej, jeg er så vild med den. Jeg elsker den. Altså, jeg elsker den virkelig. Den er jo bare så flot. Det er jo totalt sommerligt. Og prøv så at forestille jer at lave det på alle sammen. Og man kunne også gøre det, at man brugte en bælter til sådan at forhøje dem lidt. Altså gøre dem høje. Altså sådan 3D-agtigt. Men der er jo ikke det, der sætter grænsen. Prøv lige at se en gang. Wow, altså. Ej, jeg er så forelsket. Jeg vil have det på alle fingrene. Alle sammen. Og så lige en god gang olie her. En gang. Så er vi sikre på, at neglen den har det tip-top, nu når vi har knoklet lidt med den. Som det var, jeg også sagde, så i starten af videoen, så er jeg jo gået fra direkte at have lavet min akrylnegl, altså opbygning på tip, og så til at sidde og lave det her design. Se lige, wow. Ej, så forelsket. Altså, jeg er blown away over den her. Den er så fin, så ja. Tak fordi I ville se med. Jeg håber I kunne lide det, fordi det kunne jeg. Husk at subscribe down below. Og så fortæl mig, om I kan lide det ved at give mig en thumbs up. Lad være med at give mig en thumbs down. Det vil jeg blive ret ked af faktisk. Så lad være med det. Men hvis I kan lide det, så giv mig lige en thumbs up. Og hvis der er noget, I gerne vil spørge om eller andet, så skriv lige i kommentarfeltet.
Hej hej. Tak fordi du så med. Husk at subscribe down below. Hej hej. Tak fordi du så med. Husk at subscribe down below.